der spiller vi Modern Warfare 3. Eller Call of Duty Modern Warfare 3. Den spiller fordi jeg skal i gang med nogle walkthroughs, og derfor valgte jeg så at spille det her. Jeg har gennemført det en gang på regular, og det valgte jeg så at gøre igen, fordi jeg vil ikke bare dø hele tiden. Jeg optager i små 10 minutter her. Det sætter jeg i gang med, fordi at jeg skal altså snart også spise. Det kan godt være, at de bliver lidt længere i fremtiden, men lige nu er den altså ikke. Det her, det handler om, det er det irriterende ved det her, det er, at Ghost ikke er med. Men så kommer der selvfølgelig Call of Duty Ghost snart. Det regner jeg også med at købe, fordi at det skulle være bedre end Modern Warfare 3, som jeg kunne godt lide historien, men jeg var ikke så vild med multiplayeren. Dog har jeg spillet det lidt. Jeg ved ikke, for det går meget langsomt at loade, når jeg optager. Sikkert. Det kan sikkert godt gå langt for mig. Hvad nu? Jeg synes faktisk, det er meget fedt, det der er med det her. Det er ligesom, du er to forskellige personer, eller faktisk så 3, ikke, men jeg vil ikke lige spoil, det er første gang. Men man er 3 personer i det her, som du skal styre rundt. Det vil sige, at du er Price, og du er Yuri, og du er... Okay, jeg kan ikke lige huske om den sidste. Der er Price, Yuri, og så er der... Fury! Ej. Jeg ved det faktisk ikke helt, jeg kan ikke huske det. Der er Price, Yuri, og... Okay, jeg kan ikke huske, om ham finder vi ud af. Frost, det var det, han hed. Frost, det har vi her nu. Okay, den er langsomt til at load af en eller anden grund, hvilket er rigtig irriterende. Det er Frost, Yuri, Price og Frost. Price er man ikke så lang tid udover i den sidste bane. Men den kommer vi nok til. Det tager ikke så lang tid at gennemføre. Det er måske går måske til at tage en 20 episoder, tror jeg. Så er vi videre. Så overvejer jeg i den næste walkthrough, at men det skal jeg ikke tale om nu. Det her, det kommer til at tage noget 10 minutter eller sådan noget. Allerede ret lang tid, fordi den ikke kan finde ud af at load, hvilket er virkelig irriterende. Men det skal vi nok finde ud af. Ikke? Jo, det skal vi. Det skal vi. Vi skal have RPG! RPG! Black Tuesday. Sort torsdag, hvis I kunne forstå. August den 17. 10. Vågn op! Spændt herop! Gå ud, vi er nødt til at gå nu. Hvorfor? Jeg vil ikke gå nu. Du ligger i en bil på et højhus. Du er nødt til at gå nu. Nå nej, okay. Jeg troede lige, man var ved at falde ned der. Oh, shit så. Sten! No! Sten skred. Yay. Jeg er ikke helt yay, vel? Jeg er forfærdelig til det her. Skal jeg bare lige gøre det. Altså, jeg har selvfølgelig spillet det hele igennem, ikke? Så det hjælper lidt. Jeg kan godt lide, at man får sådan kastet et væk, men så har du bare 700 i baglommen. Giv mig et væk, selvom jeg har 5 i baglommen. Freya! Jeg kunne også godt tænke mig at spille turen, faktisk. Jeg synes, det virker lidt epic med Ghost. Det kunne være, jeg skulle spille det, før at jeg... starter på... Altså, Modern Warfare 2, før jeg starter på 4'eren, så det er. Altså, i hvert fald Ghost. Men det er sådan lidt, ikke? Der er bare så mange, som lige pludselig bliver genoplevet næste gang, så det er super, så... Helt sindssygt. Og jeg kan godt lide traileren til... Eller trailer-teaseren. Det der med, at der var sådan samuraier og indianer. Jeg
Jeg kan godt lide, lige så snart der bliver sprunget ting i luften. Så selvom der ikke bliver sprunget mere i luften, så skal det stadig være jordskælv. Det skal vi huske. Ikke et problem med jordskælv. Scheisse! Ah! To. Bum! Tag den. God damn it, you. Damn you. Jeg var lige bange. Firefly. Ildflue. Altså jeg ved ikke helt. Den kan godt skyde ild, ikke, men den er ikke lige ildflue. Måske kan den ikke skyde ild. Altså ild, det var også sådan open fire, så skyder man bare. Det er jo ikke fordi man har noget ild, som man kan åbne. Det ville være fedt. Bare sådan ild på dåse. Kender du ikke også, at I kan få gang i bålet? Nu kan du få ild på dåse. Det vil bare løse alle lejrproblemer. Vi kan ikke. Jo, vi kan. Det er ligesom en molotov, bare en dåse. Det ville være awesome. Bare sådan. Vi kan ikke tænde bålet, det regner her. Jeg har en pumpe. Au! Come on. Hvad er det, der skud? Kan jeg få den ned? Hvad er det? Hvordan skal jeg tage den? Nå, ja, okay. Au. Run. Ups. Undskyld. What? Okay. Cringe. It's the cringe! You took all the Christmas presents. I hate you for that. See ya! Jeg synes det er rimelig sejt det der med at de bare sådan lige pludselig kan få liv igen, hvis de bliver skudt. Sådan, jeg blev skudt. Der var lige en eller anden der ringede, det vil jeg ikke sige noget til. Heldigvis havde jeg den på. Undskyld. Den. Maintain the timeline. We need to hit the exchange. Lad os se. Ja, det så. Åbn der. Multiple voices. Alley behind the door. Frost, toss a 9-bagger. This route should take us back onto Wall Street. Jammer's not far. Watch the windows and doors. Double check the shadows. Jeg kan godt lide det bare i alle sådan spil, hvor der skal være en 3. verdenskrig, så det var russerne, som angriber amerikanerne. Hold up, quiet. Shooters in the store below. Switch them off. Krysten høj. Og jeg har altid gjort det. Jeg kunne huske det, jeg bare gjort før en af de andre baner var sådan så.
tiden er gået. Vi ses i den næste episode. Vi ses YouTube. Hej. Ups, vi ses.